Mom, surf love. Ja, komm, Bing. Coco. Hi, Bing. Good day, Charlie. Hi, Bing. Hi, Serpendo. Oh, good day, Bing. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing? Er du okay, Bing? Ja, han er okay. Madkasser. Rundt om hjørnet, i ro og mag, er Bing i Ammas legestue i dag. Nå, hvem kan finde en, der er med til den her? Den gulerød. Der. Ja, de er ens. Godt klaret, Bing. Okay, her kommer en til. Den tog mig. Den ved jeg, hvor jeg. Der. Ja, der. I har ret. De er ens. Yeah. Godt klaret, Pando. Jeg elsker tomat. Føj. Jeg elsker gulerødder. Jeg elsker gulerødder, og tomater, og jordbær, og broccoli, og vindruer. Åh, Sula! Al den snak om mad for Ammas mave til at knurre. Åh, nå, hvem har lyst til frokost? Mig! Mig, mig, mig! Pando, se lige min nye madkasse. Hoppeti, vush! Hey, Bing, prøv lige at se min nye madkasse. De er ens! Se, Flop, de er ens! Ja, de er. De er ikke ens. Wow! Se lige, Sulas. Er din madkasse med til nogen andres? Nej, jeg har valgt at sætte klistermærker på den, så den ikke er med til nogen anden madkasse i hele verden. Hvorfor står jeg herinde helt alene og venter på beskidte hænder, der skal vaskes, inden vi spiser. Kom så! Vi kommer! Kom så! Nå, jeg hører, I drenge har fået helt nye madkasser. Ja, og det må hoppe til rush på. Og de er ens! Det er da løgn. Nej, Amme. Er du klar, Bing? Yep. Hoppe til rush! Pando, kan din det her? Ja. Okay, Bing. Kan din det her? Ja. Okay, Pando. Kan din så det her? Wow, det vidste jeg godt nok, jeg ikke kunne. Hoppe Hoppeti-wush! Nå, det lyder som om I larmende hoppeti-fans ikke er sultne. Så skal jeg ikke bare sætte jeres mad væk? Nej, jeg er sulten, Amma. Jeg er altså også sulten. Flop er altså også sulten. Kom her, Flop. Jeg smører en bagel til dig. Tak, Amma. Det er pænt af dig. Tomater. Jeg vil have gulerod-sandwich. Flop. Han er ved at få en bagel. Gulerødder? Jeg vil have en tomatsandwich. Ost. Nam, nam. Nej. Det er tomatjuice. Hvor er min gulerødsjuice henne? Det her er ikke min. Druesaft. Tomater. Gulerødder. Hey, du har fået min frokost, Pando. Nej, du har fået min frokost. Jeg vil have din her. Her, tag din egen frokost. Hey, her. Hvad er det her? Den er til dig. Nej. Hvad med den der? Hvad? Værsgo, Bing. Jeg vil ikke have den her. Jeg tror, at det der er min. Nej, nu er det hele sammen. Og det her er din madkasse. Nej, det her er min. Det er min madkasse. Det hopper til vush på siden. Det er der også på min. De er ens. Hey, Pando. Det her er altså min. Nej. Hvad handler alt det her hurl om hej om? Hvad sker der, Bing? Pando har taget min madkasse, og han vil ikke give den tilbage. Nej, jeg har. Det her er min madkasse. Er du sikker på, at Pando har taget din, Bing? Ja.
Ja, de ser også ret ens ud. Hvilken madkasse var der gulerødder i? I den der. I den der. Og hvem er det, der godt kan lide gulerødder? Mig. Jeg kan godt lide gulerødder. Så det der er din, Bing. Og det der er din, Pando. Min madkasse. Og altså, er vi nu helt sikre på, hvis der er hvis? Hvad siger du, Bing? Jeg er lige i tvivl om, det her det er min, for jeg har sat klistermærker på. Må vi også få klistermærker? Ja! Yeah! Må jeg bede om klistermærkerne, Amma? Selvfølgelig. Her er de. Mange tak, Sula. Nå, hvem vil have et klistermærke? Mig! Mig! Må jeg gerne få det med raketten? Ja da. Bing, hvilket et vil du bede om? Vælg det med raketten. Nej, jeg vil vælge noget helt andet. Så det ikke er magen til dit. En frø! Kvæk, kvæk! Kvæk, kvæk! Au, fire! Kvæk, kvæk! Hop, hop, hop! Au, fire! Hej! Pando og jeg havde den samme madkasse. De var ens, men de blev byttet rundt. Så det gjorde vores frokost også. Jeg vil have min madkasse tilbage, men Pando sagde, at det var hans. Og så blev jeg vred. Og så hjalp Amma og Sulos med at sætte klistermærker på dem. Og nu kan jeg se, hvilken madkasse der er min. Det er rart at have noget, der mager til hinanden. Men hvis man ikke vil have, at tingene bliver byttet rundt, så skal man gøre dem en smule forskellige. Madkasser. Det er en ting for Bing. Og der er en frø på min nu.